Nede i Charlottendund sidder der en mand, spiser macaroni af en gammel hullet spand. Når han ser den ene vej, så ligner han sin mor. Når han ser den anden vej, et gammelt sofabord. På Tisvilde Lejestrand sidder der en anden, læser 14 bøger højt, imens den drikker vand. Når den ser den ene vej, så ligner den sin far. Når den ser den anden vej, en ko der ryger cigar. Ud i Faxe Ladeplads sidder der en dreng. Han er 14 meter høj, for han går ej i seng. Når han ser den ene vej, så ligner han en mus. Når han ser den anden vej, et gammelt sommerhus. Inde midt på Vesterbro er en lækker sild med en knækket fiskestang og håret fuld af dild. Når hun ser den ene vej, så ligner hun en kat. Når hun ser den anden vej, en fugl der siger godnat.